og om lidt får de sidste del af historien om Anne fra Grønnebakken. Det kunne man ikke i 90'erne. Vi gik hos Vivel og hos Nemser. Om du havde prins Henrik, så ville jeg ikke få lovet med dig. Ja, eller med nogen som helst anden, altså. Hvorfor fanden glor I sådan på mig alle sammen? Altså, det er den værste gang røvrenderi, jeg nogensinde har været ude for. Bodil Udsen. En af Danmarks store damer. Mød hende privat og på scenen i aften 21.35. Hvis du tror, de to her er berømte, så kan du godt tro om igen. De er nærmest ukendte ved siden af de fire her. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Mød Aqua og selvfølgelig Søren Kaster og Jes Dorf nytårsaftens dag kl. 15 her på TV2. When Alex had to stay home alone, it was good for the neighborhood. Oh, bad guys. This is my neighborhood and you can't beat me at home. And bad for them. Evacuate the area. Heads up! Oh! Home Alone 3. It's not just a comedy, it's a tradition. Ouch. 14.35 runder Bent Jørgensen sin fortælling af om årstidernes skiften på hans hjemø Bornholm. Det er blevet vinter, og vi skal se, hvordan blandt andet rådyrene klarer det. Tågen og regnen har også lagt sig over Annes grønne bakker i denne sidste del af fortællingen, der er blevet en populær juletradition her på TV2.